Hvad skal vi gøre? Hej, alle folk, så velkommen til denne video i dag, så har jeg min papfar med. Og fordi han gør det her, det er fordi, han har været militær. Det er fordi, jeg lige har fået en finger i øjet. Så går man lige sådan her. Men i dag, så vil jeg vise min fidget spinner. Så ja. Den første er, at Anders han skal prøve, det er sådan en her, hvad fanden er det nu, der hedder, undskyld, jeg bandet. Det er en enhjørning. Enhjørning, som I kan se her. Unicorn. Oh my goodness, rød måde. Rører. Nej, det gør den ikke. Ding Ja, dong. prøv. Ding dong, dynamolygte. Se hvad den kan. Ding dong. Den kan dreje rundt, ligesom alle de andre. Nej, sikke en opfindelse, der er blevet lavet til de unge mennesker. Det er fantastisk. Den kan dreje rundt. Hvad kan den ellers? Så kan den dreje rundt den anden vej. Hvor er det vildt. Vis lige det der tricks, du kan. Hvad for trick? Sådan her. Den fik du. Hold i kameraet. Ja, undskyld. Ja, sådan. Han kunne også faktisk. Ej, vi lyver ikke, du er Nej. sjov. Vi lyver ikke. Vi omgår sandheden, som man Det siger. er fordi Anders han kan finde ud af at lave det der hop noget. Nå ja, det er rigtigt. Det har jeg lige glemt, jeg kunne. Det havde jeg bare glemt, jeg kunne. Jeg kan så mange ting. Og så har jeg det her. Og det kan også lave et hop. Det lammer bare mere, når den gør det. Se, du greb den nedenunder kameraet. Hvor var det flot. Se. Ja, den er her. Ja, Ej, det er det tager godt. lidt. Og igen. Og så har jeg den. Ja, du griber bare hele tiden. så har Den jeg kan så den ikke køre så godt rundt. Den mangler noget olie. Så, Olie. så tror jeg, vi er ved at være færdige med den her lille søde video. Ja, men vi ses faktisk bare. Hej. Nej, det skal